Ja, det her år, John Gringo. Velkommen til. Ja, og du mener jo selv, at du er verdens mest populære mand. Hey, hallo! Hallo! Skal der ikke noget, jeg selv mener, mand? Hvis der var noget, jeg selv mener, så ville jeg sgu da ikke være populær. Skal der, fordi folk kan lide mig? Det er sgu da derfor, jeg er populær. Det er fordi, jeg er så pissepopulær. Come on, for helvede. Hallo! Ja, og det er så fantastisk ved dig, John, det er, at du har den der selvtillid, som så mange mennesker mangler, ikke? Det er der sgu ikke noget at sige TV. Jeg har jo TV-reklamerne i ryggen hele tiden, skal du tænke på, ikke? Hallo, come on. Hvordan det? Reklamerne, med John-sangen, ikke? John, den kan jeg ikke lide. John, du har hørt John-sangen, come on, mand. John har den bedste smag. John vil vi have hver dag. John-sangen, mand. John har den bedste smag. John vil vi have. John. Ja, de synger fun. Det er ikke for at bryde noget, men de synger fun. Fun har langt den bedste smag. Fun vil vi have. Hver hallo, dag. Hallo. Hvis de sang John, hvordan fanden er jeg så blevet så populær? Det er det, jeg godt vil vide. De synger fun. Jeg vil godt vide, hvis de ikke synger John. Men jeg kan sgu da ikke lave den sang med en fyr, der ikke er populær. Okay, du kan ikke synge, Toby har langt den bedste de smag. Lider, ikke? Toby vil vi have. John. Det rimer ikke engang. Det rimer da, altså. Det er jo smag og langt den bedste dag. Ja, hallo, det rimer ikke på John. Vel, John, det er det populære. Det er det, de vil have, ikke? Du ved sgu da også godt, hvad man siger om fyr, som er helt vildt god til at score damer, ikke? Det ved du godt, ikke? Ja, man siger. Det ved jeg godt. Man siger, han er en rigtig John. Nej, man siger ikke en rigtig John, man siger en rigtig Don. Hallo! Nu vil jeg gerne have, at du tager dig sammen og udtaler mit navn rigtigt. Jeg synes, det her sløseri, det er en underkendelse af min popularitet. Det er Don for Don. Don Chuang eller Don Johan. John har den bedste smag. John vil vi have. Nej. Hver dag. Jeg synes, du, John har en god smag. Det er pisse. Det gider jeg stadig, og du er arrogant nu. Og jeg er sikker på, at seerne er enige med mig. Jo. Seerne kan godt lide mig, okay? Det er ligesom i sangen. I sangen siger de, at John er god til TV. Touch me, how can it be? Believe me, John always shines on TV. John har den bedste smag. I won't let my John go. De synger Sun i den sang, og okay. Det ved du også godt. Ja. Så må jeg bede dig om at gå. Sun go down. Tak for det. Hej. Godt sige dig, folk, jeg vil ikke bryde sig om det her. Nej, men nu går du. Det ved du godt, ikke? Let the John shine, man. Let the John shine, man. Let the John shine in, man. John Martin.